Esben er IPR-manager hos Novozymes. I dag har han indkaldt til møde for at sikre, at kollegaerne i alle afdelinger arbejder mod samme mål. Jeg tror, noget af det, der er vigtigt i det her møde, det er at få dem med i processen på en god måde. Vi er i gang med at køre et projekt, som kører på tværs af vores afdeling og peger ud mod resten af organisationen. Så vi har brug for, at de er med på, hvad der foregår, og at de kan komme med konstruktivt input, når projektet kommer til at berøre dem. Så man kan sige, at så skal de være klædt på forhånd og have lov til at give input, så vi er sikre på, at alle folk er med på, hvad der foregår. Jeg hedder Esben, jeg er 29 år gammel, jeg arbejder som IPR-manager hos Novozymes, og jeg har læst nanoteknologi på Københavns Universitet. Jeg vil anbefale nanoteknologi, fordi det er en meget bred naturvidenskabelig uddannelse, som både dækker biologi, matematik, fysik og kemi, og så samtidig med nogle specifikke nanofag. Det har jeg glæde af, fordi jeg kan forstå utrolig meget forskellige naturvidenskab. Og det sætter mig i stand til at gøre mit arbejde bedre. Baggrunden for projektet er, at vi skulle kigge lidt på vores rigtig langsigtede patentstrategi. Og så hovedfokusen bliver så, hvordan vi bedst får kørt de her ESG-workshops og får mest muligt ud af det. Mit arbejde som IPR-manager går ud på, hvordan vi bruger vores patenter. Ikke hvordan vi laver dem, ikke hvad vi opfinder, men hvordan vi bruger vores patenter. Og der skal jeg meget hurtigt forstå, hvad samarbejdet går ud på, forstå teknologien, og så sammen med forretningsudvikleren skal jeg så komme frem til et godt forslag til et projekt-setup. Jeg synes, det gik rigtig godt. Jeg synes, der var god feedback, og jeg tror, at folk glæder sig til at komme videre med processen.